Hej YouTube, det her er Kaptajn Gamer 11's anden video, og der kommer, jeg ved ikke lige hvor lang tid der går, men der går et lille stykke tid, så kommer der en ny version af Minecraft, og der kan man få nogle nye blokke og noget nyt redstone system og alt sådan noget, så du kan lave lys og sådan noget. Der har jeg nemlig været så heldig at være en af de første, der må spille på den her nye version af Minecraft. Og for nemlig at teste, så jeg vil gerne vise nogle af de ting man kan lave, når man hvis nu man vil have den her nye version. Og du kan få af de her trapper, der plejer du kun at få den her farve trappe her, men nu kan du få den her farve og den her farve og den her farve, og så de der ude af sand der, som der også altid har været. Og så er der det her, sådan et smart system. Hvis du træder over den snor der er her, så kommer der nemlig lys i de der lamper, rødstenslamper. Og nu vil jeg lige vise hvordan man laver det. Så skal du have du behøver bare 2 snubletrådskroge, og så behøver du ja, det kommer an på hvor lang den er. Så skal du bruge noget tråd og redstone, rødsten og rødstenslampe. Og så går du, hvis vi går herhen og sætter en her og en her, og du sætter snor derimellem, så går de her nemlig imellem, sådan der, her. Og så om bagved den her, du kan også gøre det over den anden side, så sætter du redstone bagved den her klods her, kører den rundt her, så kan du sætte den der, og så kan du faktisk bare gå over. Så kommer der lys igen. Og det er derfor jeg har valgt at gøre det midt om natten, som I kan se. Nu står solen snart ved at stige op. Men det var derfor jeg gjorde det midt om natten, så kunne man bedre se det lyste. Ja, og så er der jeg kan lige vise de her ting der her. Det her, det er også nogle nye, ligesom hvis du går ud og finder diamanter eller iron eller sådan noget, hvad du nu vil finde, så er der kommet den her nye slags her, og dem her, det er ligesom hvis nu du tager guld, og så du laver dem til barer, og de der barer, dem fylder du så hele crafting tablen med, og så bliver det så til guld, sådan nogle 4 guldklodser-agtige, sådan en her i guld. Og det kan du også gøre med dem her. Det vil jeg også lige vise hvordan man gør. Der skal du bruge noget hvis du tager kul, og hvis du har hakket noget af det her, sådan her, så går du herind og sætter det her herop, og kulden der. Så bliver det her nemlig til de der, og nu har jeg lige gjort sådan, så jeg har nogle i forvejen, fordi så skal vi ikke så vente på, at jeg får 9 af dem. Og så tager du dem her på dig, og så går du ind i crafting tablen her, og sætter dem hele vejen. Så får du nemlig de her, som du kan sætte. Glemte jeg lige at tage dem med mig. Og så hvis du har rigtig mange, kan du for eksempel lave et hus ud af det eller sådan noget. Ja, det var egentlig det, tror jeg da. Jeg har ikke jo, der er lige en sidste ting her. Så er der sådan en bog her. Det er faktisk, det er lige meget hvor du sætter den, om du gør det op i luften sådan her. Så kan du skrive noget, for eksempel hvis nu du vil skrive en lille bog af en art. Jeg ved ikke hvad jeg skal skrive, hvis du vil skrive dit eventyr eller et eller andet. Hvis nu du skal til fest, eller det er faktisk på en måde et nyt form for et skilt. Bare hvor du kan, når du har skrevet meget, så kan du tage sider, hvor mange du nu vil have. Så kan du skrive alt muligt, og så på næste side, så skriver du et eller andet igen, og næste side, og så sådan her, og så her. Slut. Så kan du skrive, underskrive. Så kan du skrive angiv bogtitel, så skal den hedde en sjov bog, for eksempel. Af Michelle.
lavet af Michelle 90 90 90 90. Det er fordi jeg er inde på en af mine venners, inde på en af mine venners bror, kan man sige. Og så bemærk, når du underskriver bogen, kan den ikke længere redigeres. Så her, så bliver den gylden, og så kan du læse i den. I alt det, du nu har skrevet. Og det var, hvad jeg ville have. Og hvad jeg vise, så er der ikke rigtig mere. Nej. Tak for den gang, YouTube.